Som IT-ansvarlig i en virksomhed, der ofte fornyer udstyret, er der en række forhold, som er vigtige. Hvad gør man med det gamle udstyr? Der vil være masser af data, der er underlagt GDPR og andre lovmæssige regulativer. Hvordan overholder man en korrekt datasletning med lovpligtig dokumentation for hver enhed? Der er miljøhensyn og grønne regnskaber at tage hensyn til. Og endelig kan det være svært at vurdere, hvad udstyret er værd, og hvornår det er det rigtige tidspunkt at sælge det brugte IT-udstyr. Hvad vi gjorde før med vores IT-affald, det var, at vi havde 2 forskellige spor. Et, det var, at vi skulle pille alle vores harddiske ud af desktopsene, laptopsene og printerne, og sørge for, at de blev slettet korrekt af et andet firma. Sammen skulle vi via vores IT-affald fjerne alt det store affald, der var med printer og lignende ting, så det blev leveret til genbrugsstationer. Vi valgte løsningen, fordi den er rigtig god for os med at have et samlet løsning for alt IT-affald. Den sørger for, at dataen bliver slettet korrekt, den sørger for, at affaldet bliver sendt til det rigtige sted hen med den rigtige genanvendelighed, og det er super godt for miljøet også. Deres Asset Recovery-program det er ret godt, fordi det følger de standarder, der er omkring sletning af data, ifølge de love, vi nu kræver inden for et firma som os, at alt bliver slettet korrekt, og ingen data kan genskaffes. Jeg har bestemt anbefalet Tier 1 Asset, fordi de har en komplet løsning, og de er enormt gnidningsfrie i den proces omkring det administrative. Samtidig så sørger de også for, at al den gevinst, de får ved at modtage vores IT-affald, kommer tilbage til os også, så vi har 0 omkostninger plus lidt penge på kontoen ved at bruge dem.